Onsdag formiddag tog en delegation fra Skleroseforeningen mod folkemødet på Bornholm. Her skal vi ud og sejle med 22 politikere på det gamle træskib Mester. Vi deltager også i flere debatter, og lørdag holder vi selv en om, hvad man egentlig kan forvente af de pårørende til folk med sklerose. Onsdag eftermiddag blev teltet gjort klar til besøgende, og planen for folkemødet blev gennemgået.